Og ham der screamer, der bliver ved med at skrige en masse. Skal vi virkelig drikke? Oh, okay, goddag! Good damn it, that ends, og i dag er det tid til at prøve World War C-spillet. Hvis det her spil ikke rigtig siger dig noget, vil du være, så er det helt i orden, fordi tydeligvis så siger det resten af verden heller ikke noget, fordi at der er ingen, der spiller det. Så det giver overhovedet ikke mening, hvorfor fanden jeg spiller det. Da det her spil ligesom blev lanceret, eller udgivet, eller hvad fanden man kalder det, så var jeg rimelig hyped på det, fordi at det mindede rigtig meget om Left 4 Dead, bare med sådan 20 gange så mange zombier. Sådan de her horder af zombier, der kravler over hinanden og tusind... Altså, det er så ret vildt ud i hvert fald. Men ganske hurtigt, så var det som om, at det ikke rigtig længere var nogen steder. Der er ikke rigtig nogen, der spillede det eller noget som helst. Og så på et tidspunkt blev det så gratis inde på Epic Games Store så for noget tid siden. Og jeg havde det i forvejen installeret, fordi at jeg gerne bare lige ville prøve det. Så, og nu sidder jeg lidt og tænker på, at der for helvede. Lad mig da tage jer mennesker med på et eventyr af... Meget sikkert en skuffelse af et spil, siden der er ingen, der spiller det længere. Altså, vi starter allerede meget ligesom Left 4 Dead. Vi starter på toppen af en bygning. Ligesom Left 4 Dead. Jeg tror bare, jeg kommer til at sammenligne det her spil alt for meget med Left 4 Dead, imens jeg sidder her og spiller det. Shit! I see a creeper! En creeper? Ham der! Han har sgu bare en dude derude at jogge, altså. Men jo, men det er vel også creepy, han har ikke nogen trøje på, så jo, det er ret creepy. Hvad fanden er det der? Nå, det var ikke noget alligevel, okay. Wow, det ville nok have været trist at være derovre, men heldigvis så var vi derovre. Vi er stadig på vej fremad. Åh, våben! Gør noget! Større våben. Jeg kan meget bedre lide min lille Uzi i stedet for. Eller Uzi. Uzi, hvad er det man siger? Da jeg var barn kaldte jeg sig for en Uzi. Jeg ved ikke hvorfor, jeg tror det er fordi ordet Uzi, det lyder bare mærkeligt. Skal I med? Nå, okay, cool. Hun har en lille teddybjørn på sin taske. Ej, hvor sødt. Det skaber personlighed, sådan noget. Okay. Åh, gud. Åh, det er vand. Okay, tror de. De her bølgevis af zombier her, altså. Det er godt. Clear all zombies in the atrium. Ved du hvad, bro? Det er lidt nærmere sagt end gjort. Jeg siger det bare. Night fever, night fever. You know you're a zombie. Okay. Nå, skal vi bare gå i gang? Jamen, altså... Kan jeg ikke lige få noget større til det? Har jeg ikke håndgranater eller sådan? Jeg har da en håndgranat nede i hjørnet. Hvordan fanden? Hvordan... Oh, jeg ved ikke hvad. Jeg laver... Jeg waypointer her. Folkens, I see, jeg har lavet waypoints. Hold jer her. Oh! No! Swarm coming in! Har I lagt mærke til os nu? Oh, okay. Jeg tror, de har lagt mærke til os nu. Altså, klarer vi det fint? Jeg synes, de bliver ved med at komme. Ja, man får ikke rigtig sådan et overblik, fordi de kommer sådan begge veje fra. Så jeg kunne godt se det som et rimelig fedt multiplayer-spil i hvert fald. Sådan, I tager til venstre, jeg tager til højre. Og... Den sidste, jeg kan sidde i midten og græde over det hele. Oh, fuck! Big guy! Hjælp mig! En eller anden! Gør noget for helvede! Nej, tak vel. Bliver de ved med at komme? De bomber? Hvad? Der bliver ved med at ske ting. Jeg kan slet ikke følge med. Jeg kunne sagtens se det her ligesom at spille, jeg vil spille i min egen dagligdag, ligesom jeg har spillet massevis af Left 4 Dead igennem årene og så videre. Men jeg ved ikke rigtig, hvad der er ved det, der bare gør det ret uinteressant. Jeg tror ligesom, fordi der sker så satans meget i det. Der sker noget hele tiden, man skal hele tiden være på og hele tiden være med og sådan noget. Men nu er vi bare, hvor vi startede. Eller er vi længere nede? Nå, vi kan i hvert fald komme videre. Det er det vigtigste. En swarm? Endnu en swarm? Prepare defenses. Jeg kunne knap nok finde ud af at kaste med håndgranater. Hvordan fanden skal... No. Kan vi ikke bare køre væk i den her? Deploy barbed wire. Sådan der. Og så er der også... Oh, det kan jeg så sætte her. Okay. Sådan der. Cool, jamen vi har en turret, og så har vi en barbed wire, og så har jeg... Den her store... shotgun. Begin battle! Lad os rigtig føle, hvad vi har brugt vores penge på, selvom jeg fik det her spil gratis. Åh gud! Jeg stiller lidt spørgsmål til, hvor ved de alle sammen fra, at vi er her? Oh.
I kan ikke komme igennem mit ståltråd. Åh, okay, ham der, han kunne måske. Det er ikke godt. Nej, endnu en stor gut. Nå, okay, farvel, stor gut. De her tanks her, de er altså ikke meget værd. Hvordan klarer jeg mit helbred egentlig? Ikke særlig godt. Hvordan healer jeg nu? Var det G, eller F, eller T? Jeg kan ikke huske, hvordan den healer. En eller anden hjælp mig. Hvordan healer jeg? Sådan der, okay. Medkit. Jeg synes, det er stressende. Ærligt talt. Det gjorde det ret spændende. Det der med, horder af zombier og så videre. Altså, det var en fed idé, det der med, ligesom, der ville komme mange zombier, men jeg ved ikke, nu synes jeg ligesom, at okay, nu har vi set det. Og hvis resten af den her bane, eller det her chapter, eller hvad fanden man kalder det, sådan er mere af det. Ja, jeg skal ikke sidde og lyde en, der beklager sig alt for meget. Jo, folkens, jeg har det sjovt. Kan I ikke rigtig høre det på min stemme? Gud, jeg tror bare, det er fordi, at jeg er løbet tør for ting at kommentere på. Jeg har muligvis klippet rigtig meget væk med bare mig, der bare skyder zombier. Der er endnu en stor gut. Det var den store gut. Okay, reach. Nu er jeg reachet. Alle sammen, lad os reach herover. Skal vi ikke være enige om det? Lad os... undskyld. Folkens, jeg tror kun, vi venter på jer. Mangler jeg at gøre noget? Clear the subway station. Så er det derfor. Jamen, ham der screamer derovre. Jeg kan ikke dræbe ham. Er han død? Jeg tror, han er død. Nej, han er ikke død. Der. Nej. Men så skal du da ikke gå ind i toget. Screamer, jeg ved ikke, hvor du er. Men du generer mig. Gå med jer. Jeg prøver at... Jeg er her ikke for jeres skyld. Hvor? Han er der. Venligst sagt, hold din kæft. Det er en stor gut igen. Ja, goddag, stor gut. Farvel, stor gut. Please, subway station. Hvad mangler vi? Har vi ikke så småt dem alle sammen nu? Er der nogen på den anden side? Der er dem her. Ja, vi skal selvfølgelig have dem med. Sådan der. Er vi clearet nu? Eller hvad? Altså prøv, vi kan da sagtens komme videre herfra. Hvis der er en eller anden sølle zombie et eller andet sted, kan vi da godt lige ignorere. Der er en derovre. Gør med. Sådan der, godt. Vi manglede bare lige ham, duden. Kan vi komme videre nu, venligst? Nå, vi er ikke færdige. Find supply crates and bring them to the driver. Jeg kan høre nogen. Found one of Stevie's goodies. Bringing it back. Hvem tager så den anden? Folkens. Gud! Folkens, kan en eller anden ikke lige tage den anden crates? Guys, venligst en eller anden crates. Vi skal have de her to crates her. Og jeg kan kun carry en. Nej, okay, fint. Jamen lad os gå to gange så. Det her, det er hvorfor du spiller sammen med dine venner. Det lever. Gør lad. Much obliged. Lad os tage den næste, fordi I to er nogle idioter. Men er der fire crates, jeg skal have? Nu kommer der zombier igen! Folkens, jeg hygger mig. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Hvor er de andre crates? De er deroppe, okay. Here they come! Hvad? De har kommet hele tiden, klamt, men det har de, altså. Kan I ikke tage af dem, mens jeg er den eneste, der åbenbart gider at tage sig af de her kasser her. Ud af min kiosk. Der er ham der screameren, der bliver ved med at skrige en masse. Skal vi virkelig dræbe? Okay, goddag. Folkens, lad os komme ud herfra. Nu, det var den sidste kasse. Nu skal vi bare ud. Der er en stor gut igen. Sådan her. Sidste crates. Hvad er det? We good? Get inside the train. Godt lad. Så bliver de... Skal vi til at sådan kæmpe imod zombier inde i toget her nu også? Det bliver bare ved... Hvor mange kan der lige være? Det bliver bare ved med at komme. Nå, sådan der. Okay, fint nok. Jamen, folkens, jeg har ikke rigtig været underholdt. Nej, hvordan kan man slutte af uden at lyde sådan alt for negativt? Nå, hvad har vi nogle statistikker her? Jeg dræbte 323 zombier. Nå, men folkens, tak fordi I så med. Undskyld, jeg sidder og beklager igennem det meste af den her video her. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg havde forventet. Når det, som der hypede mig op omkring spillet, var, at der blev bare ved med at komme zombie hele tiden. Det, at der kommer zombier hele tiden, gør bare ligesom, at der hele tiden sker et eller andet. Man bevæger sig ligesom ikke fremad på en måde. Ligesom, det er lidt føles som om, man gør med Left 4 Dead. Det er sådan meget de her store scener, man er i, hvor man bare er meget bare i den samme scene. Man går bare rundt der, som der også er i Left 4 Dead, men det virker som om, der er mere af det her. Jeg ved ikke, om det er bare min vinkel på det måske. Men hvis I kunne lide denne video, husk at efterlade en like. Og så kan det måske være, at jeg fortsætter videre.
hvis I vil have, jeg skal. Så men i hvert fald håber, I kunne lide denne video. Tusind tak, fordi I så med, og så ses vi altså igen i den næste gang. Næste gang, ja. Magnus.